komme ind i min fedtbiks. Hej, kan jeg begynde at spise? Ja, du kan få shawarma, pizza, cheeseburger. Kan jeg få kebab? Ja, det kan du. Mener du det? Kan jeg virkelig få kebab? Du kan få kebab, du kan få kebab. Kan jeg få kebab, kan jeg få kebab? Du kan få kebab, du kan få kebab. Kan jeg få kebab, kan jeg få kebab? Du kan få kebab, du kan få kebab. Er der en skanner på din butik? Du kan få hot dog med ketchup, hot dog med ketchup, pizza.